rigtig vigtigt, at vi får mere power på erhvervsudviklingen i Nordjylland. Og et af de områder, som kan være med til at styrke os markant, det er det maritime område. Vi har mange stærke maritime virksomheder, både i Aalborg-området, både Frederikshavn, Hirtshals og andre steder. Jeg er ude og besøge mange af dem, og vi kan bidrage rigtig, rigtig meget i forhold til at skabe flere arbejdspladser, i forhold til at skabe mere vækst, og i forhold til også at booste hele maritime område i Danmark. Derfor så er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi bliver en væsentlig del af den nye maritime klynge, som der er, der skal laves i Danmark. Og det er afgørende vigtigt, at vi får den placering herop. Hvis vi tænker på de store havne, vi har i Region Nordjylland, det er Hanstholm, det er Hirtshals, det er Skagen, det er Frederikshavn, og det er ikke mindst Aalborg. Jeg tror, det er vigtigt for os, at når vi fylder så meget på den del, på den scene, så er det afgørende, at vi får en af de klynger, som kan fastholde den identitet og det store udviklingsarbejde og den innovation, som også præger de forskellige brancher. Vi skal have et Danmark i balance. Vi skal have et helt Danmark, hvor der er arbejdspladser overalt. Og det kræver, at man laver de her klynger rundt omkring. Nu er vi jo så i Nordjylland i den situation. Vi har kyst stort set overalt med ganske kort derud til. Og rigtig mange havne, rigtig mange gode erhverv omkring det, så er det her, man lægger sådan noget som det. Det er rigtig vigtigt i forhold til den nye klyngestruktur, at vi er bevidst om i Danmark, at der var et formål med at få lavet de her klynger. Det var nemlig, at vi skulle rejse en national dagsorden i forhold til erhvervet og blive stærkere samlet set. Og det er mit håb, at når vi får en god fordeling af både headquarters, men også af hubs i forhold til det nye klyngesetup, at vi så kan se, også her et Danmark i balance, fordi på den måde får vi allermest ud af de ressourcer, der er godt fordelt i Danmark, men jo i særdeleshed, især på det maritime i Nordjylland. Vi har faktisk op til 15.000 arbejdspladser i Nordjylland, som er beskæftiget enten direkte eller indirekte med den maritime industri. Hvis det ikke kommer herud, nogle af de her klynger her, så synes jeg, at man har misset det, at man skal både have en Danmark i balance som den ene del, men man misser også de unikke muligheder for, at man faktisk kan lave det bedst kvalificerede arbejde fremadrettet til gavn for hele landet og Europa osv., hvis det er sådan, at man ikke husker, at tingene også skal være i nærheden af der, hvor man faktisk også udøver professionen. Og vi skal jo ikke have noget hovedsæde i Nordjylland, fordi at de skal have ondt af Nordjylland. Vi skal have noget hovedsæde i Nordjylland, fordi vi har nogle styrkepositioner i Nordjylland, som også er nationale styrkepositioner. Jeg synes, Nordjylland fortjener at få noget fokus på noget af det, vi er gode til. Og herunder det blå. Fordi at uden det fokus, så tror jeg, vi kommer til at tabe momentum. Og det vil være ærgerligt i en region som den nordjyske, hvor vi har så stor interesse i at samarbejde på tværs af kommunerne. Noget af det, vi for alvor kan, det er samarbejde. Vi er rigtig gode til at samarbejde, og det kan vi også se, når vi kigger ud over landet, at vi er kendt for at kunne samarbejde både de 11 kommuner i Nordjylland sammen, men også sammen med regionen, og det er en kæmpe styrke. Ja, vi kan rigtig, rigtig mange ting i Nordjylland, ikke bare i forhold til vores erhvervsvirksomheder, men også i forhold til den dynamik, der er mellem arbejdslivet og vores uddannelsesinstitutioner, Aalborg Universitet, vores professionshøjskoler, men også de håndværksmæssige uddannelser. Så vi binder det rigtig, rigtig godt sammen, Region Nordjylland og de 11 nordjyske kommuner, og det gør vi godt sammen med vores erhvervsliv. Lige nu der diskuterer man, hvordan det er, man kan skabe en stor national klynge på det maritime område. Og her jeg synes jeg, det er helt oplagt, at man kigger på Nordjylland. Kigger på Nordjylland, fordi det er, at vi har en masse virksomheder, som virkelig flytter sig på det her område. Kigger på Nordjylland, fordi vi har nogle forskningsmiljøer på Aalborg Universitet, som er exceptionelt stærke i forhold til innovation, og også i forhold til energieffektive og løsninger i forhold til også vedvarende energiformer. Det er vigtigt at understrege over for vores folketingspolitikere, at hvis man vil have et Danmark i balance, så bliver man også nødt til at placere nogle af de ting lidt væk fra Slotsholmen af. Så det vil jeg gerne på det kraftigste appellere til. Jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, at hvis det maritime område på national plan rigtig skal op og flyve og skal være et miljø, hvor det er, at vi virkelig eksporterer mange ting til andre lande, at vi så kigger på, at Aalborg og Nordjylland skal spille en markant rolle i det. For vi har virksomhederne, vi har den viden, der skal til, og så har vi en stærk maritim tradition i Nordjylland.